bolig har været igennem en renovering, og det har stået på i omkring 6-7 måneder nu. Det har godt nok været hårdt. Der har været folk rendende hele tiden, når de har måttet halvere stuen for at skulle blive videre. Eller udvide, da stuen skulle blive større. Der har været folk i tid og utid, og det har været begrænset plads, man har haft til at være her på. Selvom et renoveringsprojekt er en stor belastning for de mennesker, der bor i lejemålet, der skal renoveres, foretrækker vi nu ofte at anbefale, at der ikke genhuses. Og det skyldes simpelthen, at det er meget kostbart at genhuse, og i sidste ende er det beboerne selv, der skal betale igennem en huslejestigning, der kan række 20 år frem i tiden. Det har været en udfordring at være her med to små børn, fordi der har været lukket af, og der har været begrænset plads, og hvordan vi har kunne være her. Men der har også været rigtig mange søde håndværkere, så de har fået lov til at se med på, at de har arbejdet, og de har været ude at køre på alle maskinerne. Det har været bøvlet med hensyn til vores møbler, og med generelt ting, vi har haft inden, fordi der ikke har været plads nok her, jo, efter de har sat væggen op. Så vi fik tilbudt opmagasinering og flyttemænd, og det hele til at komme og hente det, og så køre det tilbage igen, når de var færdige her. Men det har været det hele værd, fordi vi har fået en meget større stue, vi har fået en stor altan, veje udgang, og vi har fået isoleret her omkring huset, så det er blevet meget varmere.